det er vinden, der piver i sejlenes mast. Så nu skal vi ud og ro i medvind over til Fejø. Det er Terjes. Og her har vi Fejø i baggrunden. Ja. Vi har jo lige krydset Femø Sund i mellem en 12-15 sekundmeter med vinden i ryggen der, og ude nogle bølger på cirka 2 meter. Der var sådan noget, hvor det var pænt dramatisk der. Det var lige krydset cirka 4 kilometer, så der var rigtig drama på, og nu har vi spist frokost, så er vi klar til. Fortæl lige igen, hvordan du har vasket hænder, efter du har rørt ved kyllingen. Ja, altså, jeg gjorde det, at jeg knedede fingrene ude i græsset. Ja.
Nå Jan, det har stormet og regnet hele natten. Hvad er planen? Altså, planen er jo, at nu tager vi det lidt stille og roligt, ikke? Og drikker noget kaffe. Og så kigger vi lidt på sagerne der. Så ser vi lige, så rører vi lige lidt nordpå, gør vi ikke? Op til havnen heroppe, ikke? Så tager vi den store kajak hjem. Det kunne selvfølgelig være, at det pludselig var helt stille, så vi kunne komme ud og ro igen. Det må vi lige se på. Ikke? Så tager vi lige en time her, hvor vi tager en slapper, ikke? Mhm. Jan, hvor er vi henne, og hvordan er bølgehøjden?